Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året. Nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo ikke haft tøfler på, da hun kom hjemmefra, men hvad kunne det hjælpe? Det var meget store tøfler. Hendes mor havde sidst brugt dem, så store var de. Og dem tabte den lille, da hun skyndte sig over gaden i de to vogne på, så grueligt stærkt forbi. Den ene tøffel var ikke til at finde, og den anden løb en dreng med, han sagde, at den kunne han bruge til vugge, når han selv fik børn. Der gik nu den lille pige på de nøgne, små fødder, der var røde og blå af kul. I et gammelt forklæde holdt hun en mængde svovlstikker, og et bund gik hun med i hånden. Ingen havde den hele dag købt af hende. Ingen havde givet hende en lille skæn. Sulten og forfrosen gik hun og så forkudt den lille stak. Snefnukkene faldt i hendes lange, gule hår, der krøllede så smukt om i nakken. Men den stads tænkte hun rigtig nok ikke på. Ud fra alle vinduerne skinnede lysene, og så lugtede der i gaderne så dejligt af gåsestald. Det var jo nytårsaften. Ja, det tænkte hun på. Hen i en krog mellem to huse, det ene gik lidt mere frem i gaden end det andet. Der satte hun sig og kryb sammen, og de små ben havde hun trukket op under sig. Nu frøs endnu mere, og hjem tog hun ikke gå. Hun havde en svovlstikker solgt, ikke fået en eneste skin. Hendes far ville slå hende. Og koldt var der også hjemme. De havde kun taget lige over dem, og der pænt vinden ind. Skønt der var stoppet strå og klude i de største sprækker. Hendes små hænder var næsten ganske døde af kul. Åh, en lille svovlstikker kunne gøre godt. Tore hun bare trække en ud af bundet og stryge den mod væggen og varme fingrene. Hun trak en svovlstik ud. Hvor spruttede den? Hvor brændte den? Det var en varm, klar lue. Ligesom et lille lys, når hun holdt hånden om den. Det var et underligt lys. Den lille pige syntes, hun sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler og messingtrumle. Ilden brændte så velsignet og varmede så godt. Åh, hvor var det? Den lille strakte allerede fødderne ud, som også for at varme disse. Der slukkedes flammen. Kakkeloven forsvandt, og hun sad med en lille stump af den udbrændte svovlstik i hånden. En ny blev strøget. Den brændte, den lyste, og hvor skin faldt på muren, blev denne gennemsigtig som et flor. Og hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med en skinnende hvid dug med fin porcelæn, og dejligt dampede den stegte gås fyldt med svisker og æbler. Og hvad der var endnu prægtigere, gåsen sprang fra fadet, vredtede hen og gulvet med gaffel og kniv i ryggen, lige hen til den færdige pige kom. Der slukkede svovlstikken, og der var kun den tykke kolde mur at se. Hun tændte en ny. Der sad hun under det dejligste juletræ, der var endnu større og mere pyntet end det hun gennem glasdøren havde set hos den rige købmand nu sidste jul. Tusinder lys brændte på de grønne grene og brogede billeder, som de, der pyntede butiksvinduerne, så ned på hende. Den lille strakte begge hænder i vejret. Der slukkede svovlstikken. De mange julelys gik højere og højere. Hun så, det var nu de klare stjerner. En af dem faldt og gjorde en lang ildstribe på himlen. Nu dør der en, sagde den lille,
For gamle mormor, som var den eneste, der havde været god imod hende, men nu var død, havde sagt, når en stjerne falder, går der en sjæl op til Gud. Hun strøg igen mod murens vagstik. Den lyste rundt om, og i glansen stod gamle mormor, så klar, så skinnende, så ny og velsignet. Mormor, var din lille, åh, tag mig med. Jeg ved, du er borte, når svovlstikkerne går ud. Borte ligesom den varme kakkelovn, den dejlige gåsesteg og det store, velsignede juletræ. Og hun strøg i hast den hele rest svovlstikker, der var i bundet. Hun ville ret holde på mormor. Og svovlstikkerne lyste med sådan en glans. Og det var klart inden den lyse dag. Mormor havde aldrig før været så smuk og så stor. Og hun løftede den lille pige op på sin arm. Og de fløj i glans og glæde. Så højt. Så højt. Der var ingen kulde, ingen hår, ingen angst. De var hos Gud. Men i krogen ved huset sad den kolde morgenstund. Den lille pige med røde kinder, med smil, død. Frosset ihjel den sidste aften i det gamle år. Nytårs morgen gik op over det lille lig, der sad med svovlstikkerne, hvor et knippe var næsten brændt. Og hun er vel varm, sagde man. Ingen vidste, hvad smukt hun havde set. I hvilken glans hun med gamle mormor var gået ind til nyt års glæde.